Versinger præsenterer Gudernes Spil, en helt ny bogserie. Få alle tre bind nu i dag på versinger.com. Det er faktisk lidt akavet, det her bord er så stort. Hallo? Ja, jeg er herovre. To sekunder, jeg kan lige prøve at vinke til dig. Jeg er herovre. Hallo, hvor er du? Hey, jeg er lige herovre, To sekunder. Jeg kigger. Ja, jeg tager lige billedet af dig. To sekunder. Ja. Velkommen til Versingers video. Jeg er Versinger, og Lasse, han er med tilbage. Du er overtæpper. Ja, for det, vi skal naturligvis spille ikke bare hvilket som helst Death Run, men det er lavet af en YouTuber, som I måske kender, nemlig Judex, også kaldet Judebob. Nå, ja, det var faktisk Judebob deroppe, det er derfor. Men Lasse, vi skal i gang med det allerførste level, og den er very easy, så er du klar? Jeg fødler. Vi hopper ind på den allerførste. Du starter, jeg ved ikke, hvad jeg det er. Jeg starter. Har du aldrig railet før? Nej, jeg tror jeg skal gøre. Jeg hopper. Yeah. Og jeg railer videre. Oj, så bliver du hoppet videre. Oj. Det er jo easy, det her. Er du med? Er du med? Så. Jamen Lasse, det var den allerførste level, vi kommet igennem. Og prøv nu at se, hvor mange flere der er. Der er fem mere, men der er 9, 10. Vi er nødt til at dukke op og klare det hele, sådan at vi kan få insanely hard bonus level. Det er faktisk ret i. Den havde jeg slet ikke set. Der er jo insanely hard bonus level. Det vi skal. Nu er det din tur til at køre først, og jeg tror på dig. Jeg rider lige bag dig. Og, men betyder det så, at jeg ikke får nogen af mønterne? Du får alle mønterne? What? Okay. Nej! Godt, du døde. Det er en møgspil, det her, Versinger. Så nu hopper jeg først. Jeg hoppede for sent, nemlig. Forvider mig, Der er ikke noget, der er værre, når det er med den eneste, som der, hop, der fejler. Jeg døde ikke der, hvor du døde. Men jeg var lige ved at røve over. Okay, jeg er klar, Lasse. Jeg griber dig her. Lasse, jeg er klar til at blive derhen med slutningen. Du skal bare klare det. Den hopper jo ikke! Du skal bare klare det, Lasse. Jeg er klar. Der skal du lige hoppe lidt tidligere. Den er svær, den der. Der skal man altså være hurtig. Nå, to sekunder. Det her er en af de der YouTuber-maps, vi skulle prøve. Ja, det er Judex. Så er det sgu da derfor, den er dårlig! Nej, det skal nok være sød. Du skal nok være sød. Sådan er. Ja. Det var very easy, de her, Lasse. De var very easy. Og inden der du bare smadrer resten af dit hardware. Så lad os komme ind til bare helt easy. Det er du først igen? Ja. Her lad mig lige komme sidst i mål. Han skal... Wow! Du tager en julestemning. Okay, nu gider jeg ikke mere. Jeg skal også afsted. Vi skulle... Jeg tror, vi skulle... Nej, det er ret nok. Nej, jeg er død. Shift inden for at få endnu mere fart på. Det skulle jeg ikke godt. Nej, det skal man ikke. V-man, prøv nu at høre her. Med den her performance, du har på nuværende tidspunkt, så ender du altså ikke med at være den, der får en tur på Jens Løbhus. Hvis den her video her, den får... Altså, 15.000 likes. Nu skal du bare se. Hej! Han kan godt. Sådan der. Prøv at se her. Jamen, så er det jo level 4, vi skal i gang med. Prøv nu at se her. Den her. Det er svært. Jeg har ikke prøvet før. Jeg kører først. Jeg kom sidst. Det går ikke så stærkt, synes jeg. Yep. Jamen, det kom jeg også til at gøre tidligere, det der. Bare ikke på det her map. Det var derfor, jeg blev så sur. Det er dårligt spil. Det er dårligt spil. Okay, men jeg kan godt se det. Man skal have lidt fart på. Den skal have noget sovs, ja. Men ikke for meget. Jamen, så kan man ikke nå at hoppe. Er der en begrænsning på, hvor ofte man må hoppe? Det tror jeg. Jeg tror, der er cooldown på din jumpability. Jumpness. Gennemfør den! Det er smukt værd, så god. Yeah, nu er vi til gengæld nået til hard. Velkommen til level 5. Jeg røg sidst ud, så jeg hopper først. Jeg troede vitterligt, jeg ville klare den. Vi havde samme idé, ven. Kom nu, jeg er skræmt. Kan jeg klare den her på... Det er så ikke første forsøg. Andet forsøg! Det kunne jeg ikke. Ja, prøv nu at se her. Nu kan jeg godt. Prøv at se her, Judebobs. Oh my god. Okay, prøv at se det. Jeg skal bare have en lille smule fart på her. Det var for meget. Lidt for meget spader. Jeg vil ligge. Jeg er vred. Jeg gør det. Ja. Jeg gjorde det. Nej, jeg hopper den. Så Rayland forkert mig. Ja, men jeg kunne godt se det, hvor du gjorde det. Wow, du gjorde det så godt, V-man. Ja. Okay. Meget... Okay. Yes!
Jeg gjorde det! Jamen, jeg gjorde det ikke! Jeg skal have en god dans. Men vi må ikke få lov til at danse, nej. Lige inden du skal til at tage hoppet, trykker du shift, så trykker du space, og så kravler du op på væggen, så kan du hoppe ned på railet igen. Jeg så det der. Oh, no! Sådan døde jeg bare for din skyld. Hvad gør man så? Dig. Du, vær sikker, du skal vitterligt ikke boost eller noget som helst andet. Du skal vitterligt bare holde dobbelt vindet. Nej, vær sikker, jeg venter vitterligt bare på, at enten der tænder du for computerskærmen, eller også så siger vi, at vi har klaret det her level her. Okay, tre forsøg mere. Jeg har været derinde. Jeg har været derinde. Ja. Bum, den klar. Sådan der. Gennem. Hey! Så skal vi på næste heart, Lasse. Er du klar? ja, du starter her, fordi du har styr på det. Challenge, prøv at se alle mønterne, challenge på Lasse. Challenge. Ja. In rage. Only happy times. Smil under hele turen. Er klar? Smiler du? ja, det gør jeg. Nu prøver jeg. Ej, det er let det her. What the fuck? Okay. Jeg går for ring igen. Jeg kører bare. Yeah. Det er helt okay, det jeg lavede her. jeg er så glad. For din cykel? Eller? Også det. Hvordan falder jeg af? Hvordan? Ingen reach. Nå, Bersinger er glad. Så er der tosset at falde af på den der. Ui. Hey, det er der falder ikke af. Og så what? Jeg løb? Okay, det er stadig ikke rage. Jeg er bare undrende. Ind på den der pow! Over på den der. Yes, sirs! Jeg er rail cool master. Hvad for noget? Ser I det her? Må jeg ikke røre dem der? Okay, jeg er stadig med. Og færdig! Gennem fort. Ved man, jeg formår at lave alle sådan nogle tricks for, at jeg kommer over på railingen, der er på siden. Jeg teleporterer vildt rundt. Du er nødt til... Altså, det er mig, jeg går bare her. Du er seriøst nødt til at se, hvad der sker på min skærm, fordi det er et julemirakel. Seriøst, der er ikke andre... Hvis du synes, at Jomfru Maria, der lige pludselig skulle give fødsel, det var et mirakel, så skulle du fandme se det her. Hvad er nu det her for noget? Ja, hop ned. Du skal hoppe ned på den railing der dernede. Ja, det der skal du ikke gøre. På jorden? Skal jeg hoppe ned på jorden? Ej, ej. Railing? Er det bombosene? Der er en rail bag dig. Nej, det er rail. Det var den der, ned på den der, og så har du basic gennemført den. You've completed level 6. Go to level 7 here. Yeah. Ved man, jeg gør det. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Det her nu bliver lige pludselig extreme. Det bliver. Det er du klar? Extreme! Vi er ude i rummet. Vi er ude i verdensrummet. Wow, okay, ja. Du er stukket af i hvert fald. Velkommen til level 7. Mange tak. Lasse, han er død. Jamen, jeg vil... Prøv at... Jeg havde bare lige kort lyst til... Jeg vil så gerne være ham. Du ved, jeg vil så gerne være hovedpersonen i min egen historie, og det kan jeg bare ikke. You wanna be the guy, Gaten? Ja. Yeah. Boing. Der er en i første forsøg. No. Ja, sådan der. Hop. Let's go. Lasse, hjælp. Hvad skal jeg? Det jeg siger. Hvad skal man her? Jeg kan ikke engang nå at se, hvad jeg skal. Hvad er det, vi skal ramme hernede, som man ikke... Jeg kan... Vent, er du hen ved slutningen nu? Jeg var der, der på! ja. Kom du helt op og ramte den høje tone. Jamen, det kan jeg jo. Altså, kom nu! Kom nu! Sådan! Lad os se. Nej. Jeg venter på dig. Hernede. Det er så irriterende. Jeg venter på dig. Jeg behøver ikke engang at lytte til, du ved, sådan din stemme eller noget. Jeg kan virkelig bare følge med i mængden af gange, da du dør sådan nede i venstre nede i styren. Nej! Jeg kan bare hoppe ud over, Lasse, og så tage den herfra i stedet for. Jeg kan bare hoppe ud over. Syn klasse op igen. Det gjorde jeg. Jeg kan bare... jeg skipper et stykke. Og så kan jeg så gennemføre den. Let's go! Bounce det. Det er han. Yes, sirs. Og hopper igen. Altså, jeg tror, det er det definitionen af en hule sejr. Altså, du snød, og alligevel der brugte dig så lang tid. Hvad? Jeg snød dig ikke. Snød! Det var vi skal på 8'eren. Kom. Okay, stop. Ja. Det er en stor vippe, det her. Boy, du har mulighed for at være stille, så. Wow. Du stikker over. Prøv at forsøge. Du har ikke nok for. Bounce. Første forsøg, Værsinger. Bogstaveligt talt, første forsøg. Jeg er ham! Hvad er det her? Men jeg tror virkelig, intet andet skal du klikke spacebar. Ikke noget spacebar. Det gør jeg heller ikke. Tyk. Eller der. Sådan der, mand. Godt arbejde står her. Fra nu af til level 9 bliver det sværere. Det er nu umuligt. Værsinger, sidste var jeg tjekket, så ordet umuligt. Det betyder, at det ikke er muligt. What? Er det modsatte af, når noget er muligt? Jamen, prøv at det er impossible.
Kom Kim med mig. Kom Kim, det er en anden YouTuber. Nej, jeg sagde ikke, det var impossible. Kom Kim for Wish. Kom Kim. Du er Kom Kim for Wish. Ah, det kalder du mig bare. Ja, der selv. Sådan der, bum, klaret. Blækket ved Ersinger. Bada bum, bada bing. Du skal ikke blække mig, for. Vi er kommet så langt udelukket fra det her, at jeg kan se her, at det er altså ikke engelsk anet, hvor vi er oppe på her. Kom så, ved man. Og bare kende speeder ikke noget med at hoppe selv? Ja, okay, nu går du det der igen. Men lige uden den dårlige idé. Hvad? Ja. Hvad er den dårlige idé? Ja, den dårlige del. Ah! Ja, jeg er god. Ja. Ah, okay, nu kommer jeg med et hot take. Bernays sauce, ikke? Bum. Favorit sauce? Er det et hot take? Nej, Bernays. Nå, nej, det er da ikke så hot take. Det er faktisk ret. Det er sådan stuetemperatur, ja. Altså, der er en hel ret, der bare... Oh my god. Væk, well done. You completed level 9. Last one before the... Hvad skal vi unlocker snart bonus level? Vi skal level 10. Næste impossible level. Kom så. Lasse Vester. Du starter på. Jeg er der gang, der har klaret det på første besøg. Lad skal ikke hop! Det er faktisk sindssygt, hvordan det er, du formår at tabe så hurtigt. Altså, alle tager betragtning. Bare fordi jeg er en pioneer, der prøver at tør at tage chancer. Først. Du har altid sendt mig først, skal du tænke på. Du opfører mig nærmest, altså. Og hvad siger det om dig? At jeg ikke kan lige blive opfordret først. Hvad siger jeg ved ikke, hvor vi skal hen, og nu føler jeg, at jeg blokerer det hele for dig. Hvis det er, at du dukker op her. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jamen, prøv at se, nu flyver vi op og ned. Hvor skal vi hen? Skal derhen. Hvad er derhen? Hvad? Det viser du mig. Okay, jeg er lige bagved dig, så du må ikke stoppe med at give speeder. What? Det er... Der! Så skal man lande på rail der. Prøv at se, nu vinder jeg. Værtinger, sådan er jeg klaren igen. Hvad skal man her? Nej, jeg var aldrig nået så langt, så jeg vidste ikke, hvad man skulle, Lasse. Hvorfor sagde du det ikke? Jeg sagde det! Jeg spurgte dig, hvad skal man her, og så svarede du aldrig. Undskyld. Vent, så skal der være, har du set, at der dukket en lama op i din inventory, eller er det kun min? Jeg har en lama. Det er fordi, du har klaret alle banerne jo, så du har adgang til det special. Det er det, jeg også skal jo, ikke? Viman, det er min lama. Undskyld. Jeg glæder mig til at vide, hvad du var, der skete. Jeg glæder mig mega meget. Oh my god. Okay, ja, du skal vitterligt bare boost på de der sidste to hop. Du skal ikke klikke spacebar eller noget som helst andet. Du skal bare boost. Jamen lige nu skal jeg bare op på taget! Ja, lige nu, det skal du tænde for computerskærmen. Okay, prøv at. Jeg har en Lasse, det er omkring. Det er faktisk ikke mig, der har spillet det. Udex. Tæt på. Eller? Okay, ja, okay. Vær sikker, nu ser det bare. Det er en rigtig dårlig overraskelse, når du ved sådan... Det er en prank, det er. Det er Niklas Bender. Det er hans prankprogram. Jo, så er det derfor, du var så dårlig. Jeg tænker også, du ved, det er mange år siden, vi sidst har spillet med hinanden, men jeg tænker også lige, shit, okay. Han har fuldstændig tabt sutten. Så er det bare B-man i stedet for. Ja, det plejer godt at kunne lige blive kaldt lort. Lord. Nå, Lordman. Lordman. Nu spørger jeg. Nu har jeg klaret den her bane her tre gange, og du har formået at gøre noget, jeg ikke vidste, at det var muligt. Hvordan giver det helt præcis mening? Der er læger derude, der er uddannet publæger, der prøver at finde ud af, hvordan det er muligt for mig at gøre de her ting. Det er også det der er forskellen, ligesom når man har det på engelsk. Vi har lige lidt engelsk undervisning her. Hvis det er, du shit, så er du lort. Det er ikke særlig godt. Men hvis du er the shit, så er du lorten. Så er det fedt lige pludselig. Så nu spørger jeg dig, Værtinger. Hvis du er bad, du shit, så er det ikke så godt. Og hvis du er ass, så er det heller ikke så godt. Men hvis du er badass, det er ret godt. Ja. Sådan er vi, manden. Ah, nej! What the hell? Hvordan, hvor må du overhovedet gøre det der? Hvorfor bliver kylet ud til siden der? What the... Oh my god. Nej, det var ingen grund til at sige røv. All good. Ja, yeah, tak. Ja, jeg griber dig, værtsinger. Nej, er du værd? Okay. Fanden. Jeg skal lige have det. Hvad? Ja, jeg skal også lige til at sige... Ej, du har også en lame nu! Lasse, hvis du synes, det har været svært indtil videre, ikke? Hvor er han inde? Hallo? Jeg tror faktisk, der står med småt værtsinger, at den her, den kan du ikke klare. Det er jo det her, som det hele der er bygget så op til. Det er, hvem af os to, der skal have det her trofæ her. Vi har hele tiden sagt, at hvem der vinder den sidste, det er den ægte vinder. Så jeg vil faktisk gerne give dig muligheden her. Hvis du klarer den her først her, så vent lidt. Welcome to the insanely hard bonus level. If you beat this, you're undoubtedly the best.
The God of Railcourt. Nå, ja. Det var en forkert. Der er en anden en, du skal tage. Jeg vil slet ikke høre på det. Nu har jeg set dig fejle så ofte der tidligere. Det er jo sindssygt, fordi vi formår vidderligt at lave en samme fejl. Okay. Hallo? Hvorfor rammer jeg broen? Ej, jeg ved ikke, om det er et eller andet nåleøje, jeg skal igennem for ikke at ramme den bro der. Men jeg rammer broen hver eneste evig gang. Jeg har vidderligt ikke ramt broen endnu. Og jeg er sådan jeg kan ikke sådan helt få en fornemmelse af om du bare er super uheldig, eller om det er mig der er mega god. Oh. Nej, værsinger. Det er godt. Fuck, jeg har ikke lige lagt mig til at komme så langt. Du skal sgu da ikke bare sidde og sige godt, når jeg ikke når langt. Jeg troede vi jeg troede vi støttede hinanden, ikke godt, Lasse. Det gør vi også. Værsinger. Værsinger. Hvad? Jeg er nået videre efter 106'eren og hen på den næste. Den der er lige der, ikke? Så teleportede jeg bare fra den ene ende og over i bounceren og døde instantly. Oh my god. Er det bare troll map? Nej! Jeg var videre lige ovenpå! Hvordan ryger jeg forbi på den der, man? Nej! Hvad? Nej! Nej! Jeg havde alting. Nej! Jeg var vildt lige ovenpå! What? Er sikker? Let's go! Sådan, nu har du den. Nu har du den. Du har den! What? Ja. Jeg hoppede over den! Og så blev du teleporteret tilbage, og så mener du ramte. Ja! Yeah. I'm sorry. Den er det lavet, det her! Stop! Erzinger will return. Okay, eller sidste forsøg. Congrats, you complete all levels. You are now the God of Railcourt.